Og så er der igen fest på Storsø Østjylland. Vi har da noget at fejre i dag, som I kan høre. Faktisk en masse ting. Vi har rigtig mange dejlige ting at fejre. Vi har haft 5-års jubilæum på Sosu Østjylland. Vi har fejret, at Sosu-uddannelserne har haft 30-års jubilæum. Så har vi også brugt anledningen til at præsentere den kunst, der er indkøbt på skolen. Lige nu der står vi og venter på det sidste spændende indslag, nemlig prisuddeling af en nystiftet pris fra EU-kommissionen, som Sosu Østjylland er den første danske erhvervsskole, der modtager for at have været med i et særligt innovativt Erasmus-projekt. Og det er vi jo vældig, vældig stolte af.